Hej, så velkommen til den her video. I dag har jeg Malia med. Hej. Som jeg snart ikke har med mere i den. Fordi at vi er sådan på vej hjem til hende. Og Malia, hun er min klassekammerat. Og Malia, hun er 8. Burde gå i første. Men ja, vi går i anden. Prøv at se, hvad vi kan med vores hår. Ja, det kan jeg i hvert fald. Og man prøver at se Malia, når hun gør det. Hun kan ikke finde ud af det. Hun har heller aldrig smagt spejlæg. Hvor mærkeligt er det lige? Så mærkeligt! Au! Og hun elsker noget musicals, som hun elsker. Ja, vi lader Og mange hun har fået en fidget spinner, som hun gav til sin far, så fik hun en ny fidget spinner. Ja. Så fandt en fidget spinner, og så fik hendes mor en fidget spinner. Og en storbror har ikke nogen. Jo, en stor har. Hvad er det? En hvid en, mens mig. Og så, jeg har 3, og min storebror, han har først... Der er en der, hvor en på vores klasse, hun er Maja. Hun har ikke været en skoledag. Nej, det er lidt mærkeligt. Og ja, jeg har 3 fidget spinner, min storebror havde først 1, og så Wow. fik han en ny til den anden kasse. Da i skolen, og en ven kom til noget, den kostede mega mange penge, så ja. Du var helt ude for dig selv. Det er som om du har sagt. Fuck, hun er irriterende. Næste video sagde jeg er pæn. Ja, og jeg laver en video, når at jeg har afleveret hende. Og jeg er sådan lidt... Den her video lægger du den ud. Ja. Og vi har... det er bare berømt! Altså, kæft. Og vi har prøvet... De børn er bange på, hvorfor de at mig... Nej, de er hjemme. Jo, de er. Der er Rico. Og vi har prøvet... Det kommer. Lige hun også ved sin hund. Rico, vi filmer faktisk til YouTube. Prøv at se, hvad den kan. Sit der, Rico. Sit. Ja, jeg ved godt, det der lugter hende. Sit. High five. Ja, tykket ting. Ja. Ja. Den lorte, hvis du skal lorte. Og vi må sige farvel til hende her nu. Så ja, jeg står bare til den her video nu, så jeg laver en ny senere. Hej hej!